Hej og velkommen til den her korte instruktionsvideo i forskellen på isocyanatfrie skumtyper, som man må anvende uden epoxy-certifikat. Og jeg har to foran mig. Den klassiske, som man jo typisk vil vælge fra Sodal, som er SMX-skum, fremragende skum, men den har fået en lillebror, og jeg vil gerne forklare jer forskellen. Nu vil jeg så vise jer, hvordan de to produkter agerer, når man så sprøjter dem ud. Og jeg har selvfølgelig iført mig sikkerhedshandsker, og jeg har iført mig sikkerhedsbriller. Og det skal man altid gøre, når man arbejder med PU-skum. Også selvom det er isocyanatfrit. Så når vi snakker om isocyanatfri skum, så vil de fleste af jer kende SMX-skum, som jo er et benchmark i markedet, og som man kender til stort set alle isolationsopgaver. Og det man gør, det er med alt skum, det er, at man forvander med lidt vand, fordi skum hærder ved optagelse af fugt. Og så tager man sin skum, og den kan man styre lige så fint, uden problemer. Og den kvælder op cirka 50-50. Den afhænger lidt af luftfugtighed og så videre, men man kan nogenlunde regne med, at den kvælder halvdelen op. Så der bliver cirka dobbelt så meget skum ud af det. Den er velegnet til isolering og så videre, og den er lufttæt. Den er der et certifikat på, den er lufttæt. Den klarer trin 4 i DGNB-byggeri, og den må anvendes indgå i svanemærkebyggeri. Så tager vi den anden, og det er jo så den nye skumtype. Og den må man også bruge uden epoxy-certifikat. Og vi forvander igen. Men forskellen her er, at produktet, udover at være en 700 ml dåse, også er mere som en almindelig helårsskum i struktur og hårdhed, når den er hærdet op. Og det betyder, at den hærder en lille smule hurtigere, at den kan anvendes til montage, og at den er stadigvæk højt op i DGNB, det er sådan trin 3, og den må også indgå i svanemærkebyggeri. Og begge typerne er hvide, og det er jo selvfølgelig fordi, vi vil gerne vise, at her har vi et produkt, som vi må bruge uden epoxy-certifikat. Så vi har det bløde, lidt elastiske SMX-skum, og vi har den betydeligt hårdere og mere faste Sodafoam Pure. Det er forskellen på de to produkter.